Ja, det er lidt spændende. Men den skulle gerne være hjemme. Så vi skal finde de der computer frem efterhånden. Nu er du jo tæt på. Jeg er rimelig sikker på at komme ind på idéhistorie. Ja. Jeg kan ikke forvente en dag. Min første prioritet er International Business and Politics på Copenhagen Business School. Og så er som anden prioritet søgt statskundskab i Aarhus. Hvor har det jo åbent her? Ja, det var den her, jeg skulle åbne. Der er et snit på 11,9 på CBS, og mit snit er på 9,7. Så det er rimelig urealistisk. Og klokken er baseret midnat, så det er lidt spændende det her nu. Nu bliver det meget spændende lige pludselig. Load. Jeg tror faktisk, det er lidt mere spændende min egen. Kom nu, load det nu for helvede. Hvorfor vil den ikke det? Ej, hvor er det, jeg ser det. Ind på Marcus Duel, så du trykke personlige oplysninger. Men jeg trykker jo alt, hvad jeg kan, Clemens. Der er jo ikke sådan noget, jeg gør. Hvad er den her tryk? Det bliver bedre, hvis jeg trykker hårdere. Hvad betyder det? Det ved jeg sgu ikke. Jamen, når jeg prøver at logge ind, så er loadingbaren i løbet med at køre. Så det må være, fordi der er helt mange, der prøver at logge ind, jo. Ja. Du må lige svare. Hey, Jan. Ja, det ved jeg sgu ikke. Har du fundet ud af det? Nå, okay. Så du har også problemer. Prøv at stop. Hvor er Aarhus henne? Aarhus må se dernede. Kom nu. Ja, jeg accepterer. Gennem samtykke. Men jeg tror, Marcus har fundet vejen ind. Det ser ud til lige nu, at jeg ikke har nogen ansøgninger, der er gældende på Aarhus Universitet. Og det jeg har søgt, der har højere snit og højere prioritet, det er kun CBS. Så hvis der ikke er nogen ansøgninger her, så kan det betyde, at jeg kommer ind på International Business and Politics. Men altså, det er jo helt vildt. Det kan jeg ikke forstå. Også fordi snittet er så sindssygt højt på min første prioritet. Men altså, det bliver med at stå på mitau.dk, at jeg er under optag, hvad det betyder. Jeg er ikke sikker på, om jeg tør tro på, at jeg er kommet ind på International Business Politics. Det er jo lidt det. Jeg ringer til den hjemmeside, der står på deres midav.dk, eller til det telefonnummer, der står der. De sagde, at de er lukket lige nu. Men det er også godt på mening, fordi klokken er 12:15 om natten. Men det hjælper mig bare ikke. Jeg kommer ikke videre af det her. Så. Nu prøver jeg at skrive til min far, om siden ikke virker, om hvorvidt han er op. Jeg tror nok ikke særlig meget nattesøvn i nat, hvis jeg ikke kan få at vide, hvor jeg er kommet ind her. Hvis jeg skal vente til jeg får brevet morgen tidlig. Hej far. Jeg slap igennem nu og fandt det rigtige. Det havde stået med lille skrift, så jeg kunne ikke finde det. Men jeg kom lidt på statskundskab i Aarhus. Ja, det kan jeg se nu. Det er super fedt. Hvad med idéhistorie? Det godt, så Jarl også kom ind. Ja, det er ret godt. Idéhistorie 4-5. What the fuck? Ej, jeg kan ikke tjekke det her. Nu er jeg kommet ind. Hvorfor bliver den så lav? Skål og så lykke. Skål for optag. Jo, tak lige meget.